Okay, hej alle sammen. I den her video skal vi spille Guava Garden. Det er en af de mest populæreste spil i hele Roblox-verdenen. Og vi spiller det med min meget good friend, Felix. Han er ret god til det her spil. Han er meget sej. Og vi starter med 3 strawberry-buske. Og så tager vi strawberriesne. Som I kan se, jeg er en af de rigeste i hele det her spil. Jeg er allerede en af de bedste i spillet, så... Er jeg god, Felix? Ja. Okay, jeg har $500. Jeg tænker ikke, jeg har lyst til at hjælpe dig, fordi jeg tror, det bliver rigtig god. Lige nu er du helt god. Så her kan man sælge ting, står der, og her kan man trykke seeds. Det er sejt. Hvad noget forskellige kan man købe? Hold da op, der er mange ting. Jeg kan købe noget, der hedder blueberry seed. Nu har jeg en blueberry seed. Hvor skal jeg plante den henne? Planter den her. Som I kan se. Ja, altså, er du en af de bedste i spillet, fordi hold da op, din garden er god. Det er den, at man kan få forskellige størrelser frugter. Den er ikke gammel. Den er stor. Og hvad er det her? Du har bambus, og du har Easter egg og cranberry, og hvad er det her for en pind? Det er sådan et event, det starter faktisk lige om lidt. Det kan du faktisk være med til at spille lige om lidt. Coconut, det er meget sejt. Så skal du altså lige skynde dig at få købt nogle frugter, så... Ja, man kan teleporte til sin garden. Se, jeg kan købe... Jeg kan købe alt det her, se, jeg kan købe alt det her, Hvad gør det her? Okay, vent, kom hen til præcis. Der kommer snart en ny shop. Skynd dig hen, vi laver eventer herinde. Om 25 sekunder. Jeg har ikke nogen penge. Yes. Kom med dans med mig. Okay. Jeg elsker de der knapper oppe i toppen, man kan trykke på. Der står oppe i toppen. Det er ret sejt. Der kommer noget godt. Der kommer... bambus. Det er virkelig godt for os. Er bambus godt? Det koster 4.000. Kan jeg købe det? Nej. Kan du ikke købe det til mig? Det koster... Du kan gifte mig det. Det er mit største. Okay, jeg har en ting til dig. Nej. Jordbær! Ja. Den gør dig god. Hvad er det? Hvad er det? Et blueberry. Hvor meget sælges den for? Sælges den ikke for sådan 1000 eller et eller andet? Jo. I want to sell my inventory. Hvad? Jeg fik kun 300. Du gav mig bare et eller andet lort. Jeg har selv lige fået en. Okay, nu er min jordbær groet. Nu kan jeg få rigtig mange jordbær. Og min blåbær. I can sell this one to my inventory. Nu har jeg $1000. Hvad kan jeg bruge det til? En tomato seed, den er god, er den ikke? Jo. Jeg planter den lige i mine strawberries. Det kan være, du kan få en god tomato. Fedt. Han vil give mig en vandmelon. Han har lige givet mig en watermelon. Er den her god? Den er rimelig god. Hvad laver du? Jeg vander lige nogle af de buske, så de kan gro lidt hurtigere. Tak. Sødt. Det var da sødt af dig. Her, du får min watermelon. Tak. Jeg har lige betalt dig. Det er slavearbejde. Der kommer en stor jordbær. Det er min største jordbær. Den her kan godt sælges for meget. Okay, vent, vil du bytte min vandmelon for den? Nej. Jeg fik 1000, jeg er rig. Er der noget herinde, jeg kan købe nu? Jeg kan købe noget, der hedder corn. Det regner nu. Vil du vide, hvad regningen det betyder? Det gør sådan, at alle dine frugter, de bliver våde. Og så får du flere penge ud af dem. Der står hernede, 50% grow speed, og der er højere wet food chance. Det er sejt. Okay. Det var bare sådan, alt det jeg sagde, det var bare sådan forkert. Fuck, havde bare den skade. Der står der her, new pet eggs in 8. Jeg køber lige et pet egg. Det har jeg ikke red til. Det er 50.000. Welcome to my stand. Show me the gear shop. Show me daily quest. Der er lige kommet nye ting. Jeg har lige claimet det. Nu har jeg lige fået 3 seedtags. Sejt. Der er lige kommet sådan en i shop. Der er kommet den der nat. Det er virkelig godt, det her. Er det noget nat? Your fruit can become moonlight. Okay, er du klar? Vi har spændt alt på den her, okay? Vi spænder, lad os se, hvilken frugt der får. Okay. Hvad er det der? Er der et spindehjul? Hvor er der et spindehjul?
Nej, men jeg har fået sådan nogle frugter, fordi jeg har lavet min quest. Nå, hvad er det der? Er det en... Jeg har lige fået dragon fruit. Den er mystical. Det er dobbelt. Er den god? Ja. Og så nu får jeg... Peach. Den er mystical. Det er vel også rimelig godt. Er den god? Ja, det tror jeg. Der står en flyve i din garden. Jeg har fået en af de der seje lyserøde flyve. Jeg har fået en monodana der. Jeg har fået en lille flyve her. Du får den. Jeg kan ikke finde den. Min er i træ et eller andet sted. Jeg fik et lunar point. Yippie. Og så skal jeg take all my moonblade. Der fik lige en til. Jeg er ordentlig god. Og luksus. Jeg ved aldrig nogensinde, hvilken nogle af mine blender der. Hvad gør jeg? Jeg går op til ham her, og så trykker jeg... Jeg gjorde også det her lige før. For der stod heroppe, man skulle give dem til ham. Jeg ved ikke helt hvorfor. Hvad er det her? Det er sådan... den lyser, den her, jeg har fået. Den er sådan, der står den af rainbow. Hvad hjælper du? Er rainbow godt? Jeg har fået en rainbow. Ja, se hvad jeg har fået. Godt. Og se. Og den er god. Er den? Ja. Hvor meget sælger jeg den for? Sælger lige mit inventory igen. Jeg fik 2.700 af at sælge mit inventory. Du bliver god til. Jeg kan købe en pumpkin. Er den god? Den koster 3. Er der gode spise i shoppen? Jeg ved ikke, hvad du mener. Men jeg fik min pumpkin, hedder den. Der er pumpkin i shoppen. Det er godt, det vil jeg også. Jeg er fucking god allerede. Jeg har blueberry, og jeg har strawberry, jeg har tomato, jeg har corn. Jeg har fået en hel masse moonblade fruit op i mit kokosnødtræ, så nu skal jeg op og klatre efter kokosnød. Jeg vil have en beanstalk fruit. Det skal jeg få i den her video. Jeg skal have en beanstalk fruit. Vil du egentlig tage et lån af mig? Hvad er det? Altså, du giver mig 50.000 nu, og så skylder du dem tilbage om lidt. Så jeg giver dig 50.000, og så skylder jeg dig 50.000? Nej, jeg giver dig 50.000, og så får du 50.000 om lidt igen, så du kan få dig et æg. Men jeg kan ikke lide æg. Er det ikke sådan dårligt eller et eller andet? Nej, det er rimelig godt. Okay. Så giv mig 50. Vil du tage et lån af mig? Ja, det vil jeg meget gerne. Og jeg tager solhånd, og så kommer jeg, og så får du nogle frugter, og så tager du så lidt lån af mig. Det er nok, tror jeg. Det er nok, og så skal Ham du også hen synes, og det er købe sgu. et æg. Den er værd 12.000, så det er alt for meget. Den giver jeg tilbage. Jeg kan ikke bare bruge den, og så skylder du mig det Nej, her. okay, fint. Så skylder jeg dig 60.000. Ja. Sådan, og så går jeg ind og køber et æg. Vil du skyde mig? Det er ikke særlig sødt. Der har fået en af de der rainbow nogle igen her. Hvor så er det? Ja, vi spiller Grow a Garden. Det er en af de sejeste spil i Roblox. Jeg er virkelig god til det. Ja. Okay. Nu sælger jeg lige alt det her, fordi jeg er rig. Nu kunne jeg købe en af de der petter nogen. Det der æg. Ja, og det er også det, du skal. Må jeg ikke bare købe en dragon fruit? Eller hvad det hedder? Nej, du må. Jeg vil have en dragon fruit. Er der dragfrugt i shoppen? Der er thunderstorm. Der står 50% grow speed, higher shock fruit chance. Og det er net. Og det er netret. Jeg håber, den kommer min garden, for så bliver den meget Gør den? Nå, nu har jeg sådan et common egg. Du ligger der. Jeg skal virkelig vente 10 minutter. Du skal vente? 10 minutter. Hvad gør ham her? Hej med dig, søde ven. Hvad er det? Hvorfor går du og bærer med? Han har lige givet mig noget, der hedder Spotted Deer. Hvad er det her? Hvad så? Han har lige givet mig noget. Nej, den er virkelig dårlig. Den kan du bare give til mig. Er du sikker? Ja, den er virkelig dårlig. Nå, okay. Jeg kan give dig meget bedre. Nå, okay, tak. Det er rigtig dårligt. Give me a bad pit. Han giver mig en bad pit.
Og hvad giver han mig nu? Det er lige over det hele, men det er åbenbart ikke lige nu. Nu har han lige givet mig en hund. Tak. Thanks. Er den god, eller er den også dårlig? Må jeg lige komme ind og kigge? Ej, hvorfor? Det er lige nu alle steder, undtagen min garden. Den er lige nu hele hans garden. Se. Ej, den tror jeg ikke, der er særlig god. Nå. Skal jeg også give den til dig, eller hvad? Den beholder jeg. Den kan du godt beholde. Skal jeg fortælle dig, hvad den gør? Den gør sådan, nogle gange skal den være heldig at finde en frugt til dig. Kan den? Tak til dig, god mand, men han gav mig en dårlig en før. Ja, den er helt vildt dårlig, så den går ind og sælger. Er det den dårligste i spillet, eller hvad? Nå. Ja. Jeg får lige de... Altså, jeg er allerede den bedste i serveren, tror jeg. Hvad? Det er derfor, det der dyr, du brugte gennem lige før, det var ikke, altså, det virker bare ikke. Dobbelt så meget. Ja. Hvad sker der, når ens ting bliver frossen? Så bliver det stilleste for helt vildt mega meget. Du bruger energi, når dine ting er blevet frossen. Er din vandmelon så sælge for meget? Og du ved meget uheldigt, du er ikke fået 100 som ikke er frossen. Der er kæmpe stor. Hatcher den? Det tror jeg, der står ready to hatch. Jamen, jeg vil være med til at se den med dyrfødt. Okay, nu bliver mit dyr født. Det er det, du vil gælde for. En doggy! Ej, jeg får endnu en hund. Nej! Nu frugter den i jorden. Du har 50.000 kroner i gæld for en ting, du allerede har til lykkeliv. Altså, hvorfor går du og holder på den der? Er den virkelig god, eller hvad? Nej, det er fordi, den skal bare blive luftet, når man gør det. Han vil sælge sin kat. Du må spørge, om du går med noget på den. Hey. Altså! Du kan godt fange ham igen. Jeg sælger det hele, fordi jeg er ligeglad. Jeg har lige favoritet alle mine ting. Eller, hvad? Alle de ting er væk? Nej, jeg har kun den her. Jeg kommer til at sælge alle de andre. Nej. Jeg skal nok få dem. Lige om lidt, ikke? Lige om lidt. Hvor meget var den? Tjek lige, hvor meget den er. Hvor er den grunden der er væk? Hvad er det? Det er ikke mig, alle de dyr, jeg har i mit hoved. Nej, du må ikke dræbe min hund. Du må ikke dræbe min hundevalg, jeg sværger, jeg vil gøre alt. Så lad os gå og tjekke, hvor meget den hedder, der. Okay, hvis den er værd over 5.000, så skal du lige have min hundehalv blevning en dag mere, okay? Bare en dag. Jeg kan ikke sige det, ikke om. Men det er værd 2.000. Nej! Please! Nej, please! En dag mere med. Jeg sværger, jeg skal nok få det til dig. Så sæt den tilbage. Det kan du give mig næste gang. Nej! Bare... Okay, fint. Du må gå ind og forklare til de stakkels mænd, der givet dig hver enkelt, at der er du kommer til at sælge det, som du kan tage den den af. Det kan du den forklare. Okay, altså jeg lyder sikkert fucking tavlig, ikke mækker? Jeg kom lige til at sælge den, må jeg lige få en ny. Eller stadig en skæld tilbage på den af. Sorry, my David. Can I get 2 more things? 2 more things. Please. Han giver mig en bilstok. Er den god? Ja. Nej, jeg vil... No. Thank you. Hvor meget den her værd? Ja, den er god, den ser ret stor, den er ret lang. I can't talk. How much is this worth? Den er værd 3 millioner! Ja, det er lige nok. Nej. Nej. Nå, så er det ude. Nej. Er det hunden? Du kan lige så godt få det fedt for. Hvad lige? Hunden eller pengene? Hvad vælger jeg, mon? Min hund eller mine penge?
Min hund eller min penge, hvad tager jeg? Der er bambus! Er det skudrollen? Er der bambus i shoppen? Ja, men Felix, please. Du må ikke tage min hund. Skriv den er for meget. Og så bare sætte i den, og så hører jeg, at det fungerer. Jeg siger, it's too much, I need one for 40k. Det er for meget. It's too much, fordi så kan du også få et. Se, at du skylder tomato, Felix. I 40k. Okay, han giver mig noget sejt. Celeste eller Red? Det er godt på grænsen, at nu har jeg en af dine udvalg op i Grækenland. Nej, please, Felix. Du må ikke drikke. Jeg skal nok få dig. Okay, jeg tjekker lige, hvor meget de her de er værd. Okay, how much is this worth? Den her er værd 700.000, bro. Altså, han giver mig alt for gode ting. How much is this one worth? Den her er værd 1 million, bro. Altså, han er jo alt for god, ham her. Felix, jeg selv. Okay, Felix. Jeg skal nok betale dig. Du får en af dem. Du får den her. Okay. Men så please giv mig min hundevalg tilbage. Det kommer til at være bedre, end det er mig, ikke? Felix, okay. Vent, Felix, hvorfor bruger du den der, du sagde, der var skide dårlig? Hvad? Felix, over ved din garden. Hvorfor bruger du den? Det er lige meget. Okay. Du skal optage din gæld af, ellers så har jeg din hundevalg. Nej, please. Okay, vi trade. Jeg godt kan få noget fra mig. Give me food, man. Nå, Felix. Nu. Okay, vi gør det lige hurtigt dramatisk. Jeg klipper lige det her ud, ikke? Vi skal stå herovre, så er det tid til at betale min gæld af, okay? Altså, Felix, kom nu, Felix. Det er nu, hvor jeg... Nej, Felix! Okay, nu kommer du gående. Okay, Felix, nu er det tid. Jeg betaler min gæld af for min hund. Her, du får den her. Den er værd 700.000. Hey, det er ikke aftalen! Jeg skal have min hund tilbage. Jeg skal nok se, hvor meget den er værd. Den er værd 200.000. Så nu skylder du faktisk mig. Nej, det er... Altså lige nu, jeg har stadig en hundevalg. Fint, giv mig den. Please. Ja, den er dum. Ja, min doggy. Yeah. Min bedste ven. Yeah. Det er Jessie, jeg har savnet dig. Jeg har savnet Jessie. Altså, den er gammel god Ronald, vi kan bruge igen. Hvad for noget? Ronald, vi kan bruge det der account igen. Måske burde jeg bare lige holde login på min main account og tage den her. Nå, okay. Jeg har fået betalt min gæld tilbage, og jeg er blevet meget prof til det her spil. Og du har fået din hund tilbage. Ja, min doggy. Så tror jeg, det er det. Måske laver jeg en part 2, hvor jeg bliver bedre end Felix, og jeg stjæler hans dyr. Hej. Adios.